Ja, vi dvæler lige lidt ved det, som har udløst hele den her samtale, nemlig terrorangrebet i Paris. For om lidt, der har vi besøg af to danskere, hos hvem terrorangrebet har sat dybe spor. Den ene er en mor, som tog til Paris i weekenden for at hente sine to desperate døtre hjem til Danmark. Og den anden er en far, som var i Paris, og som over telefonen måtte forsikre sin datter om, at han nok skulle overleve angrebet. Og så har vi også besøg af denne her skønne trio. De sidder faktisk klar her i studiet allerede. Özlem Cekic, Mads Christensen og Martin Østergaard. De er her for at tale om løgne. Og det er det fordi, at der faktisk i denne her uge bliver afholdt verdensmesterskaber i at lyve. Og det er faktisk ikke engang løgn. Og der er faktisk en af de her tre, som hævder, at vedkommende aldrig lyver. Og om det så er en løgn, og hvem det så i øvrigt er, det afslører vi lidt senere. Men nu skal vi først over i den noget mere alvorlige afdeling. Tak. Men apropos fodbold og det, der hører til, hvad med øl egentlig? Står vi ikke godt deroppe? Øl, der, den vinder vi også på. Ja, det vil jeg sige. Altså, det, om, så, kan vi lige, så har vi den på også. Den kan vi lege. Den er heroppe. Sådan. Ja. Bum. 3-3. Så vinder vi på alkoholkultur. Ja. Det er ja. Nå ja, men altså, en eller anden sted skal vi hive den hjem. Frederik, tusind tak for besøget. Ja. Og vi vil ønske jer alle sammen rigtig god kamp i aften, hvis I skal se den. Vi krydser selvfølgelig fingre. Det er jo sjovest med en slutrunde, når Danmark er med. Ja, det er det. Og det er altså om 3 kvarter. Det er desværre på en anden kanal. Det lever vi med. Jeg kan da godt afsløre, at jeg skal ind og se den. Man kan også høre den på P3. Ja, det kan man. Tak for jer. Tak for jer.